sammen og velkommen til den lille vlog fra RNC. Det her er vist den første video, jeg vil lave uden et manuskript, så nu snakker jeg faktisk lige fra hjertet til jer. Det jeg gerne vil snakke om i dag er den mængde blogger, der faktisk kom til på Facebook. Bare sådan I lige kender forskellen på en blog og en vlog. En blog er i realiteten bare et sted, hvor du skriver statuser og blogindlæg, for eksempel ligesom Fie Laursen og Daniel Ishøj. En vlog, som står for videologging, er når du laver videoer. Jeg vil gerne kort og godt sige, at jeg ikke har noget imod, at folk laver en blog på Facebook. Om du så er blogger eller vlogger eller YouTube eller hvad fanden det er, du laver, jeg har ikke noget imod det. Men den ene ting, jeg har imod, er, at der er mange, der bare kommer til for at være en del af mængden. Lad mig prøve at forklare. Rigtig mange folk laver bare videoer som giveaway-videoer, ask me-videoer, alt det der mainstream-halløj. Ja, jeg ved godt, jeg selv har lavet en giveaway-video, et par enkle ask me-videoer. Men jeg husker den ene gyldne regel at spice min side op med noget originalitet. Lad os tage for eksempel Mortens blog. Jeg føler for eksempel, at han er en person, der har fortjent sin plads på Facebook. Netop fordi han har bragt en original idé til Facebook med den her fantasifamilie, han fortæller om. Mads Orlof kunne man også tage for eksempel. Netop fordi han har bragt trylle-videoer og reverse-videoer til Facebook. Takata med alle hans fabbe-videoer, det er jo også en original idé, han har bragt til Facebook. Så det jeg prøver at sige er, hvis du gerne vil starte en blog, eller en blog, eller en YouTube-kanal, eller hvad fanden det er, du vil, så sørg for, at du bringer en original idé til det, du vil lave. Sæt din hjerne i blød, kom med en idé, som vi ikke har set før, noget, der kan overraske os, og så lav siden. Og nu er der sikkert mange af jer, der sidder derude. Jamen Christian, du snakker jo om alle de her folk her, du må jo kunne lide dem på en eller anden måde. Nu er det jo ikke mit job at finde folk, som I burde like. Det jeg har gjort er, at jeg kalder min serie for kendte vloggere, fordi hvis jeg bare kaldte den for sjove vlogger, så ville det jo være alle sammen, jeg kunne snakke om. Altså, jeg bliver ligesom nødt til at have et standpunkt, hvor jeg ligesom kan gå fra. Der er mange folk, der har tusindvis af likes, som jeg ikke engang gider at snakke om, fordi deres videoer er kedelige. Og de folk, jeg snakker om, altså, det er jo ikke alle videoerne, jeg bruger, som de laver. Altså, nogle af dem synes jeg er døde kedelige. Jeg tager nogle af dem, som jeg synes er rigtig sjove. Som jeg føler, jeg måske kunne gøre en lille smule sjov over for jer folk. Jeg har ikke så meget mere, jeg vil sige i dag. Jeg håber bare, at hvis du nu overvejer at lave en blog, eller en blog, eller en YouTube, så sørg for at have en original idé klar. Lad være med at bare være en del af mængden. Det er det, vi gerne ligesom vil af med på Facebook. Will you do me that favor, please? Ha' en fortsat god aften alle sammen. Jeg vil ud og have noget te nu, fordi min hals er ved at være tør som en. Fuck. Hej!